glad for at købe pandekæder. Vi skal lige lukke den op. Årligt, tænker jeg. Så skal jeg måle 375 gram hvedemel op. Hvedemel. Og det er helt uden en opskrift. Det der, det er 350, ikke også? Jo, det er. Bro, jo, det er. Sådan der. Vi rydder op bagefter. Og det er helt uden en opskrift. Det siger jeg. Så blander vi lige hele det her. Jeg skal lige herover og hente noget. Så skal der 0,75 teskefuld salt. Det er kun salt. Sukker. Nå, vi tager også noget herovre. Salt. Med jod i, så får vi ikke kraft. Ja. Det er mærke, hvordan han fint den er det ud. Det er mærke, hvordan han taber den nu. Der må være 0,75 der. Det er præcis. Og til sidst så blander vi det hele. Så skal vi bare lige have sukker i. Det er helt uden omskrift. Ja. Helt uden omskrift. Ja. Helt uden opskrift. Hvor meget sukker skulle der i? 3 teskefulde. Du er godt nok dygtig uden opskrift af det hele. Ja. 1, 2, 3. Nej, prøv at dreje rundt. Nej. Kom her. Kardemomme. Hvor har du lagt kardemommen fra? Det er i krydderiskuffen. Kardemomme, det ser sådan her ud. Kardemomme. Så skal vi lige dufte, hvordan det dufter. Altså, I kan selvfølgelig dufte den. Det dufter da klogt. Men det smager som det. Så har vi en slags. Nej, ikke det er ikke skærer. Prøv os. Og det stinker. 0,75 til det der. Det er pudsat. Hvad skal hun have? Pandekager, de kommer til at smage meget bedre med kardemomme i. Og Med kul i. Så er det næsten færdigt her. Kardemomme. 1, 4 og en halv æg. Det er godt nok nemt at beregne til efter. Ja, så vi tager vores 5 æg. Men så er det der 4. Hvor meget skal jeg tage 4 eller 5 æg? Ja. Skal vi så ikke bare runde op? Det dufter godt. Det er cool. Du har sat 10 Prøv at holde skålen her. Det er okay. Det smager skålen nu. Hold bare det ikke. 1. Så vi har også en skraldespand. Det er bare i den forkerte side. Nej, det ved jeg nu ikke om det er. Syg. Der kommer ikke noget æggeskal i her. Mærk på det ikke. Det er mærk på det. Det handler ikke mere. Jeg er syg, det var. I sprog. Hej, vi kunne det 3 lige nu. Hun er kommet, så. Hun er kommet. Det er der så fedt. Hvad er det muligt? Det er din klam. Så er der kun 4 æg i. Det kunne det godt være 1, 2, 3, 4. Sådan der. Der kommer kyllinger ud. Så er der 5 æg i. Sådan der. Så hvad skal man ikke for det rigtig vigtige at være syg? Det er lige præcis det ikke. Jeg skal altså i den.
Nej, stop det lige. Så skal der... Nu skal vi til at have vores deciliter mål her. Hvorfor er det sidste? Den har et. Blødmælk. Far, ved du egentlig, hvorfor man skal bruge lige præcis den her mælk her? Det er ikke en... Er det ikke lige... Prøv lige at gå op og se på computeren, om det er 7,5. Det er 7,5. Det er 7,5. 2. 3. Jeg går altså lige op og kigger. Hvorfor er på pause? Kom nu, Nini. Nej. Højt gå, Bertil. Ja. 4. Hvad er det? Ja, det er 4. Må du lave mad? Ja. Nå. Nu kog. 5. 6. 7. Og hvor meget skal der i? 7,5. Og en halv. Så er det der. Så er det helt let. Er der ikke for meget i, tror jeg? Nej, det tror jeg faktisk ikke. For ellers er det opskriftens skyld, og nu lader jeg så er det olie. Det er så ikke olie i. Nå. Vi bruger lige om amerikansk olie her. Så er det spiseskefuld. 4,5 også. 1, 2, 3, 4. Og en halv. Jeg kunne godt til selv. Fuck, du biler end mig. Far, skal jeg bruge en pisker? Far, skal jeg bruge en pisker? Okay, prøv lige at sætte den på pause, jeg finder lige en pisker. Nej, ikke endnu. Eller spil den. Ja, nu skal vi have kørt rundt med... Sætter den ikke en pisker, Halløjsa? Jo. Vi har kun én, det er fordi vi vil både være nogle bunderøve, og vi vil også være nogle pro. Så det er lidt forskelligt. Vi skal lige på pause, til vi har gjort det, og så kan I se, hvordan det skal se ud bagefter. Nu skal dejen hvile i 30 minutter, og derefter så begynder vi at lave dejen. Nu lægger vi lige sådan et stykke viskestykke over. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt, men det gør vi. I mellemtiden spiller vi lidt dart. 15 minutter. Kun 15 minutter tilbage. Nu skal vi bruge noget margarine til sejfanden. Vi bruger margarine til sejfanden. Okay, prøv. Vi tæller lige. Ja, men margarine er bedre. Vi sætter på. Vi på pause. Uden op på. Den på mikro. Nu er de gryden op på fuld hånd, til den kommer op på stege. Og så putter vi margarine på, og så melder vi tilbage, når den steger. Prøv lige at tage det. Lige til man skal fandme arbejde. Godt rev, da. Nej, det er på... Nå, jeg synes, det er fandme godt. Så skal vi have hele. Jeg kan sgu bedre. Jeg tror ikke, at bruge den der, men jeg prøver. Han er en tallerken. Er du gang med at filme? Sæt den på pause, når du tager en tallerken. Hvor er den? Okay. Så tager vi en tallerken, så putter vi pandekærne der. Og det der, det gør, og vi tager, og lader være med at filme mere, end sådan, alle pandekærne er slut. Okay? Ja.
Det er det færdige resultat. Hej. Hej.